Begge spillere lagde ud med at tabe deres første kamp. Federer, der tabte noget overraskende til Thiem, og ja, Berrettini, han tabte til Djokovic. Det her, det er to meget, meget forskellige spillere. Federer her er den erfarne, en af de mest erfarne i gamet. Han møder altså den kun 23-årige Berrettini, og jeg tror ikke, han har nogen chance i den her kamp. Jeg tror, at erfaringen bliver afgørende. Federer, han gør kort proces, som han gjorde i Wimbledon. En sikker 2-0 sejr i sæt til Federer. Rigtig god kamp.